Jeg har valgt at læse fysik, fordi det har altid interesseret mig, hvordan at finde ud af, hvordan verden fungerer. Lige nu har jeg gang i det fysikprojekt, at jeg undersøger blandt andet, hvordan galaksers dynamik den er. Hvordan galakser formerer sig i universet, eller hvordan galakser bevæger sig i universet. Det synes jeg er utroligt spændende og har altid fascineret mig ved, hvordan universet fungerer. Jeg ved ikke, hvad jeg vil bruge det til, men jeg har valgt fysik, fordi det giver mig utrolig mange muligheder. Det er en rigtig bred uddannelse, som kan give mig mulighed for at arbejde med alt, næsten. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Den der er ikke rigtig. Det er jo selvfølgelig altid den klassiske, hvad folk siger, gymnasielæreren. Men der er også mange andre muligheder for at komme ud i det private og arbejde sammen med firmaer, som forsker i ting. Banker, ved jeg, bruger fysikere til at analysere større data, eller ja, generelt firmaer, der analyserer store data.